vores lille ugle er fløjet herover og sat sig i avocadotræet. Den har tilbragt natten med at flyve mellem det her træ og træet, hvor vi satte den i går eftermiddags. Og vi er et af Saras børn, der er på vej i skole. Der er lige landet en grib på taget af vores hus. Det er fredag aften, den 30. september, og vi har sat Sebastian fri også. Og vi har lige sat ham over på en gren i et træ her ved siden af. Men der var han ikke tilfreds med at være, så nu fløj han og sidder lidt her og forsøger at finde ud af, hvad han skal. Sådan. Nej, Monene. Jeg kan ikke ligefrem sige, at han er god til det der flyveri. Nu hænger han hænger med hovedet nedad her.